René, René, ved du noget om Target? Jo, jeg har opdateret de der rapporter fra Sundhedsstyrelsen sådan lidt. Super. Gider du så ikke, jeg hjælper med den her opgave? Jeg tror simpelthen bare lige, det drejer sig lige om at opdatere nogle konfigurationsfiler. Jo, jeg har lidt plads i morgen. Mit kundemøde er blevet aflyst, så... Super. Hvornår skal kunden have besked? Hurtigst muligt. Okay. Okay, fint. Sæt mig i CC på den, ikke? Ja. Det er nu dagen efter på kontoret. Hej kunde. Jeg har undersøgt den fejl, I har indrapporteret. Og det viser sig at grunde i de datafiler, som I indlæser. Jeg har testet med systembeskrivelsen og designet understøtter ikke det format. Derudover har jeg tilpasset jeres finansdimension som lovet eller som ønsket og uploadet den til test. Med venlig hilsen, René. Hej René. De datafiler, vi uploader, er aftalt med Mads tilbage i 2008. Som har lavet de tilretninger, der skal til for at understøtte det nye format. Det er vigtigt, at vi får disse data, da de skal videre rapporteres til bestyrelsen. Jeg tester finansdimensionen i aften. Med venlig hilsen, kunde. Har du så ikke kunden tilbage? Ja, han snakker noget om en, der hedder Mads, som har lavet nogle tilretninger. Ja, det er rigtigt, men han stoppede for snart et år siden. Så kan du ikke finde noget om det i dokumentationen? Nå, det er da vores system. Ja. Jamen, jo, så må jeg jo i gang med at lede. Ja, super, fordi vi kan ikke få flere timer på den her, vel? Nej. Ikke med mindre erfaringen ligger hos kunden. Nej. Husk det. Ja. Okay. Jeg skulle gerne finde frem til... jeg skulle gerne have en dokument fra den 17.12.2008, hvor Mads han skriver noget om den gamle... eller en rapport på det gamle system, ikke? Ja. Og vi skal altså nå det inden for estimat. Mm. Så husk tiden, ikke? Jo. og det må være den del af rapporten, der omhandler dataformater. Dataformater. 17.12.2. Ja. Husk lige tiden, ikke? Jeg regner med, at om en times tid, så har du noget klar, ikke? Og min ti... ja. Altså René, den her tidsregistrering, du har sendt til mig, den holder overhovedet ikke. Du er nødt til at dele den op i nogle flere aktiviteter, og så skrive nogle mere specifikke kommentarer på den. Okay, ja, det skal nok gøre. Gør lige det? Jamen det, ja. Det skal være nu. Altså jeg skal bruge den i min statusrapport, og jeg skal bruge den, der du har sendt til mig. Okay, lad os se. Så 18 til 18.30, 18.30 til 19. Sådan noget, ikke? Altså, det er den fra i går. Nå, ja, okay. Ja, for fanden, det er nu. Altså, det er den fra i går, det er for det andet projekt der. Nå, ja, okay. Så, skriv et eller andet, der fungerer, ikke? Ja. Er det ved at være det? Ja, lige en... Ja, tak. Værsgo. Tak. Og så videre med det andet. Ja, det er tak. kom ind. Hej, René. Hej. Hej, chef. Hej. Hej. Kom ind. Ja, det går godt. Altså, jeg har lidt travlt, men jeg leder efter den her rapport, som... Nej, det er spændende. Ja. Hej. Du har det.
Nu sørger du for, at han er travlt, ikke? Jo, det prøver jeg at gøre. Jamen, det er godt. Jeg ved ikke, kender du nogen, der har arbejdet på det her projekt, som Mads han også var med til at... Det var noget med en, der hedder Mads, der var her, som stoppet for et år siden. Ja. Jo. Kom til. Fordi jeg, det kunne være så fedt, hvis jeg kunne få noget... Hvis jeg kunne få noget hjælp. Ja, jeg vil rigtig gerne hjælpe dig, René. Det vil jeg gerne. Fedt, mand. Jeg er her for dig. Ikke? Fedt. For at du kan få noget hjælp. Ja, tak. Hjælp kan du nogen, der ved noget, som måske ved præcis, hvor den ligger, fordi der er det er mange papirer. Ja. Hvad med Philip? Han har også... Philip? Ja, han har også lavet noget target og sådan noget. Ja. Ved du hvad? Jeg spørger Philip, om han kan hjælpe. Fedt. Tak, chef. Ja. Vil det ikke være rigtigt? Er det en god idé? Jo, det vil virkelig være super fedt, hvis jeg kunne få hjælp til det her af Philip. Det går sgu ikke. Hvad? Ja, han har ikke tid, altså, og han er et eller andet projekt, og det skal også afleveres, og hvad er det, han hjælper dig i morgen? Kunne det ikke være noget? I morgen? Altså, det vil sige, jeg kan godt udskyde det her til i morgen. Altså, kan vi udskyde deadline for, hvornår jeg skal være i hus med det her? Det vil nok lige... Hvad siger projektlederen til det? Altså, jeg har ikke snakket med projektlederen. Nej. Nej, skal jeg ikke gøre det så? Jo, tak. Jo, så tager jeg lige fedt, og hjælper dig lidt og prøver at høre, om ikke du kan få noget tid i morgen, ikke? Ja. Tak, chef. Du gør det så godt, René. Ja, det gør det. Tusind tak. Altså, nu er ikke noget med at gå for sent hjem, vel? Ja. Hej. Nå, er vi ved at have løst problemet? Altså, det er en ekstremt vigtig kunde, ikke? Så vi har ikke rigtig flere timer på den. Nej. Er du ved at være i morgen med den? Der er rigtig mange papirer, jeg lige skal have kigget igennem. Ja. Men vi har også en kunde, der står og venter, så... Ja. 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 Kom ind. Hej! Hej, kunde! Hej, goddag! Hej, hvad er det? Hej, Det går rigtig godt med... Det går rigtig godt med opgaven her. René, han er simpelthen lige ved at løse den. Vi er ved at være der. Det er lidt sjovt, siger det, for den der finansmission, som René har lavet, ikke? Den fungerer slet ikke, altså. Okay, det system, det har gennemgået acceptance test. Ja. Så må René jo lige kigge de oprindelige krav igennem, men mindre den tilrettelse, den har været med i specifikationen, så bliver nok nødt til at betale på udviklingen. Ja, det er meget godt, du siger det, ikke? Men René, han har lovet mig, at finansmissionen den virker. Så det er simpelthen nødt til at finde ud af. Okay, jeg havde faktisk lidt tid her i går aftes, og så fik jeg lige kigget lidt i vores backlog. For at prøve at finde den der statusredegørelse der omkring den der acceptance-test. Ja, den der. Det kan jeg sgu ikke lige rigtig finde. Er du helt sikker på, at der skal... Altså, det må nævnt lige være mand for, ikke? Hvad? Ja, det bliver du nødt til at gøre, at finde en statusrapport. Nå? Ja. Okay, cool. Okay. Ja. Så kigger vi på den. Det er skide godt. Det er skide godt. Jeg skulle videre have dig med, men vi skal lige sted. Og du holder mig underrettet, René. Ja. Det er sådan vores system, det der, hva'? Ja, det er det. Åh, det ser fedt ud, hva'? Det er ret fedt. Jeg sad faktisk også lige her i går morges, inden min kone stod op. Og så prøvede jeg at arbejde lidt med de her tegn herfor. Prøv at høre, kan du ikke? Godt tænke mig at få at spørge dig, hvordan opsætter man sådan en dobbeltopslagsrapport i Target? Jamen, det er faktisk ikke så svært. Det er noget, man gør med at få designet til at vende rigtigt. Ja. Og, hvordan gør det? Jamen, du skal for det første have det til at vende vandret, og så kan du også lave sådan en to-kolonne problem. Nå, kan du prøve at vise? Kan du prøve at vise mig det? Jeg vil rigtig gerne vise dig det, men kan vi ikke gøre det? Det er jeg glad for at høre. Ja, vi kan gøre det. Nå, du må lige have okay. Ja, det er helt fint. Jeg tester bare lige lidt herovre. Det... Hej, skat. Hej, så. Nå, hvad så? Hvad så? Hvordan går det? Ja, det er sagt, det går fint. Jamen, jeg ville bare høre, om du var på vej hjem, ikke? Ja, altså, jeg er nok hjemme om lidt over en time, tror jeg. Lidt over en time? Ja. Du sagde, at du skulle gå senest 5 minutter.
Jo, men der er dukket nogle kasser op med rigtig mange, rigtig mange filer, jeg lige skal kigge igennem. Ej, var det dårlig timing, vi lige er i dag? Ja, jeg ved det godt. Jeg var skide ked af det. Altså. Du kan godt huske, hvad dag det er. Ja, ja, det kan jeg. Jeg har også en overraskelse med til dig. Nå, hvor er jeg så? Ja, tak. Du skal lige et øjeblik. Prøv at høre. Gider du ikke det? Jeg tænker lidt. Et øjeblik. Jo, tak. Hej, skat. Så er jeg igen. Okay, du råber nærmest noget. Jeg vil bare høre, kunne vi mødes og købe ind, eller hvad gør vi med mad? Jamen, det synes jeg er en skide god idé. Okay. Vi ikke mødes der om... En halv time? Det kan jeg sgu ikke møde, skat. Overhovedet ikke stemmer her. Hvis i en time, så er det bare... Problemet er bare, at butikkerne begynder at lukke. Prøv lige se de tal her. Jamen, skat, kan du så ikke have det ind, hva'? Det her, det er overhovedet ikke det samme, så her. Jo, det kan jeg da. Altså, jeg har prøvet at se det her. Lidt givet at fejre bryllupsdag ved at køre ned i Netto i kalenderen. Nej, men hey, babe, altså, jeg kan bare hjælpe. Ja, det er en time. Jo, men... Fint nok, jeg kører nok i mig selv. Og lige tager, det her det er overhovedet ikke det samme. Altså, hvis jeg prøver at kigge på de her tal, så er det... Altså, jeg vil godt have, at du lader være med at rode så meget de her ting. Fordi jeg jo, det er mit system. Tallene stemmer ikke. Nej, prøv lige at se her. Det her, det er, der står 10, og der står 14. Det er fordi, det 10 og 14 mænd samlet. Er du enig med? Jeg har faktisk arbejdet hele weekenden på det her. Det er fordi, det er to forskellige rapporter. Hej, skat. Nej, det er ikke for at være streng, men jeg bliver simpelthen nødt til at sige helt ærligt. Jeg er faktisk rigtig skuffet over, at jeg skal køre noget og købe ind alene. Jeg synes, det er rigtig kedeligt, altså. Er der ikke noget, man skal gøre for at komme ud nu? Jamen altså, jeg arbejder så hurtigt, jeg kan på at kunne komme ind. Ja, men kan ind. Du ikke vente til i morgen, hvad laver resten eller noget? Nej, ikke, det min du har sagt, at du skal gå. Jeg tror altså, der er fejl herovre. Altså, min projekt leder over mig, og det er noget, der går op her. Det er fandme kedeligt, Nej, det virker ikke!